Det var dragen. Det var dragen. Hvor er han henne? Hvor er dragen? Hvor er du henne? Drage! Jeg kigger på kortet. Der var du igen! Hvorfor du var med hen den her gang, hva'? Hvad? Drage? Er det der Orgrimmar? Nej. Det er Orgrimmar mod mine forældre! Nå, drage. Kan du så sige mig, hvem mine forældre er? Det mener du simpelthen ikke. Prøv at se, hvor fed og grim hun er. Hun kan umuligt være min mor. Kigger på kortet efter dragen. Hvor er min rigtige mor? Det er ikke min rigtige mor. Hun ligner mig slet ikke. Se! Jeg er meget højere og pænere end hende. Hvad laver vi her? Hvad? Skal jeg derind? Drage! Drage! Hjælp mig! Hjælp mig! Hjælp mig! Hjælp mig! Vil du ikke godt hjælpe mig? Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Jeg skal bare finde mine forældre, men jeg ved ikke, hvor de er. Lille Jens. Jeg vil hjælpe dig med at finde dine forældre, hvis du gør en tjeneste for mig. Jeg vil gøre hvad som helst. Bare sig, hvad jeg skal gøre. Du skal dræbe 22 herinde. Hvad med? Jeg har aldrig prøvet det før. Gør det. Og jeg vil give dig dine forældre. Okay, altså, jeg kan prøve. Hvordan gør man? Er det sådan? Tag den, var her. Jamen, hvad vil du? Det gør ondt. Her, knock-out, boom. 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 Ha. Hallo? Jeg skal lige hvile lidt. Nej, jeg skal lige spørge noget. Er det ikke okay at bare dræbe 2, eller skal det være... Eller skal det være 22? Det skal være 22. Du kan også vælge at gå ind til bossen. Hvor er bossen henne? Er det længere inde? Ja. Yeah. Så måske sådan... Der var... Ja. Yeah. Ja, okay, så prøver jeg. Jeg vil finde mine forældre. Jeg har ledt efter dem. Jeg må... dig. Tjengre! Boom! Mit hjerte!